I 1978 var jeg gået i gang med et nyt show. Nu skulle det være det ultimative, kæmpestore, multi-tværs-kunst-show. Der skulle være alt. Det skulle være dias, det skulle være film, det skulle være kogebilleder, det skulle være mig, der stod og performede og fortalte historier. Og så kom der noget i vejen, som fuldstændig ændrede dit liv. Ja, det er jo sådan set rigtigt nok. Midt i det hele blev jeg ringet op af Niels Frid Nielsen. Han var radiomand, han arbejdede på DR, og han boede på Galgebakken. Og han havde lagt mærke til alle de her ting, som jeg gik og lavede. Og han opsøgte mig og spurgte, om ikke jeg kunne tænke mig at lave noget børneradio. Noget morgenbørneradio. Og jeg sagde selvfølgelig ja. Det er da klart. Men børneradio, det havde jeg ikke lavet. Og det var selvfølgelig en stor udfordring, fordi jeg opfattede jo stadigvæk mig selv som tegneserie, tegner og forfatter. Så det at skulle lave noget, som, hvor der kun var lyd, var en stor udfordring. Jeg tænkte over det, men ikke længe, fordi Niels havde et ønske om, at jeg kunne levere det her rimelig hurtigt. Så jeg fik ideen med at lave en historie om en dreng, der kunne trylle, og når han tryllede, så skete der mærkelige og uforudsete ting. Og jeg kaldte ham Mads, magiske Mads, og jeg serverede ideen for Niels Frid, og han synes om den. Og så tænkte jeg, hvordan skal jeg gøre det her? Jeg kan ikke bruge tegninger, jeg må lave noget andet. Og så fik jeg ideen med, at man kunne jo lave sådan nogle tegnefilmsagtige lydbilleder, som man lagde ind i teksten de steder, hvor jeg ellers ville have lagt en tegning. Og på den måde så opstod den her form, som jeg faktisk kom til at arbejde med i mange, mange år. Så jeg skrev de her små korte historier, de er jo ikke mere end 5 minutter lange, og fandt noget fed jazz, noget 30'er jazz, fordi det var også den form for jazzmusik, som lå i mange af de amerikanske tegnefilmsserier. Tom & Jerry og Tex Avery og hvad de ellers hed. Og lagde det ind som sådan en slags indledning, og så gik jeg ellers i studiet og indtalte historien og fik mixet og arbejdet med det. Og lavede alle de her lydbilleder, som var meget fornøjelige for mig at lave. Men det lød nogenlunde sådan her. Faren gik rundt i køkkenet og sang, mens han lavede morgenmad. Med store mærkelige armbevægelser kastede han tallerkener, kopper, ymer og brød op på en bakke. En gang imellem gik han ned i knæ og forsvandt ned bag køkkenbordet med et jak-jak råb. Sprang han sig frem, samtidig gjorde han nogle smarte karatehug med armene. Han virkede som om, han var helt sikker på, at han var en meget morsom far den morgen, for han grinede hele tiden fjollet. Mads tænkte, at hvis han nu tryllede en elefant frem midt i stuen, så holdt faren sikkert op med at være så overfrisk. Truttede en stor lyserød elefant midt i stuen. I det samme kom faren ind fra køkkenet med morgenmaden på en stor bakke. Råbte han forskrækket, og han tabte bakken. Det så forfærdeligt ud. Moren kom løbende ind fra badeværelset. Men Arno dog, råbte hun, mens hun satte store våde pletter på gulvtæppet. Hun var midt i morgenbadet. Og de blev udsendt i morgenradioen, i børneradioen. Og så skete det fantastiske, at der var en anmelder, Leif Blædel, på Information, som altid skrev meget, meget kritisk om, hvad der foregik i radioen og på tv. Så hvis man blev anmeldt af ham, så skulle man være lidt bange, fordi hvad kunne der komme ud af det? Men han anmeldte mig, og han skrev, det er meget modigt af Danmarks Radio at lade Gunnar Wille lave de her vidunderlige små fortællinger. Positivt, dejligt. Og i løbet af meget, meget kort tid, så fik jeg en masse arbejde på Danmarks Radio, og jeg arbejdede på Danmarks Radio de næste 5 år og lavede den ene serie efter den anden. Det var et kæmpe vendepunkt. Så jeg fik travlt, og pludselig var det der med, at jeg skulle lave det her multimedieshow i vejen. Jeg havde ikke tid til at lave det, men jeg var allerede i gang med det. Carsten Vogel, som på det tidspunkt var en meget anerkendt jazzmusiker, og han var også begyndt at lave rockmusik med sit orkester Burning Red Ivanhoe, som min bror Niels Erik skrev tekster til. Så de kendte hinanden godt,
Og jeg kom til at kende Carsten, og jeg spurgte, om ikke han ville lave musik til Indianerkrigen, og spurgte Niels Erik, om ikke han ville hjælpe mig med at lave teksterne. Så jeg havde et fantastisk samarbejde med de to. Vi havde lånt biografen i Albertslund og indspillede musikken der, så der lå allerede en hel masse materiale, og der lå et manuskript. Så en af de første ting, jeg gjorde med Danmarks Radio, det var, at jeg fik dem overtalt til at lave det her som en radiohistorie. Erik Vedersø, som på det tidspunkt var en meget anerkendt skuespiller, indtalte teksten, og så gik jeg ellers i gang med radioteknikerne med at lægge musikken ind, lave lydbilleder og lave den her fantastiske historie. Den blev langt samlet, 1,5 time, 4 afsnit blev den delt i. Og det, jeg havde gjort med det her materiale, som jeg arbejdede med, det var, at jeg havde taget alle de forskellige fortællinger, som jeg havde arbejdet med siden 71, og brugt dem til at lave det her nye univers, som jeg kaldte Indianerkrigen. Tænk som at Thomas, som var den her tegneseriekarakter, jeg havde, som når han tænkte, så blev det virkeligt. Han var hovedpersonen i historien, og Unik, den lille runde kugle på 2 ben, fra en af mine andre tegneserier, var en vigtig person. Og flere personer fra Unik-universet og den historie der blev flettet ind sammen med Tænksomme Thomas. Og hvad gik historien med Indianerkrigen så ud på? Ja, det gik jo så ud på, at Thomas, når han ligesom faldt hen eller sad og drømte i en stol, så drømte han sig ind i en fantastisk verden, hvor han oplevede ting og sager og mødte alle de her forskellige karakterer. Hvordan skal jeg sige det? Lad os tage et eksempel. Når historien startede, så mødte vi altid Thomas i en eller anden sjov situation. Musikken spillede, og så dukkede Thomas op, og så skete der noget. Og her er et eksempel, som jeg hentede fra en af tegneserierne. Det blev sådan her. Hvis man mødte Thomas på et tilfældigt gadehjørne, er det ikke sikkert, at man ville lægge mærke til ham. Han var sådan en almindelig fyr, ligesom alle de andre, man så rundt omkring, med et lille overskæg og høj pande. Men han havde et stort talent. Han kunne skabe ting bare ved at tænke på dem. Hvis han for eksempel tænkte, uha, bare jeg nu ikke møder King Kong på det næste gadehjørne, så mødte han helt sikkert King Kong. Men alle de malerier, som jeg jo har arbejdet på i alle de her år, de var jo fyldt med karakterer og alt muligt fantastisk, som jeg også brugte til historien om Indianerkrigen. Ja, det er jo nemlig rigtigt. Jeg havde jo de her billeder, som jeg gik og malede, og hvor jeg opfandt alt muligt ud af min ikke-tænke-teknik. Og der var jo blandt andet kloakdyret, eller hvad med hemmeligheden? Thomas var sikker på, at han havde sovet, og et eller andet havde vækket ham. Måske en underlig lyd eller noget lignende. Thomas rejste sig og spejtede forsigtigt ud mellem træstammerne. Og så han et kloakdyr. Helt sikkert. Det var sådan en underlig rød fidus med en lang, tyk, rørformet næse. De gik og snusede efter halvrådne jernspåner. Fnok, sagde den, og blæste en grumset sky ud af næsen. Den virvlede rundt og blev til en røgring. Fnok! Der kom endnu en ring inden i den anden. Fnok! Og endnu en. Og sådan videre i en uendelighed. Så bukkede den, drejede om på hælene og gik bort. Og så kom han på sporet af hemmeligheden, mens han stod med hænderne i lommen og gloede ned i jorden. Lige forbi hans fødder gik sporet. Det var en række tydelige fodaftryk i sandet. Og Thomas fulgte det, overbevist om, at det ville føre ham til sandheden. Men det var bare en røv på 2 ben. Den stod der, hvor sporet endte, og var et højst forvirrende syn. 2 ben. En røv. Og niks mere.
Resten af personen var der simpelthen ikke. Lige over ballerne sad to små plirrende øjne, så man kunne med god ret påstå, at den havde øjne i nakken. Ja, jeg kunne jo blive ved i lang tid, for historien er jo 1,5 time lang, og det har vi jo ikke tid til her. Men jeg har lagt den på min hjemmeside, så man kan få et link der, så man kan lytte til historien, hele historien. Hvis man har lyst til det, der ligger et link her på YouTube-kanalen i teksten nedenunder filmen. Jeg kan absolut anbefale det. Det er meget underholdende. Så jeg samlede simpelthen det materiale, jeg havde arbejdet på i næsten 10 år, og fik dem kogt ned til den her historie, som var ligesom, man kan godt sige, at det var ligesom afslutningen på den her første periode af mit kunstneriske liv, og Magiske Mads, som på det tidspunkt var en ganske lille ting, var startskuddet på det, jeg kom til at arbejde med de næste 10 år. Så det var virkelig et fantastisk vendepunkt. Oh.